Jeg er vølven. Jeg kan se gennem tiden. Jeg ser, hvordan det hele begynder, og hvordan det ender. Midt i verden ser jeg asketræet Yggdrasil. Alting findes i det, og gemmer sig mellem træets grene og blade. Men engang var der kun mørke og mørke og ingenting. Jord og himmel fandtes ikke. Der var ingen grønne dale, ingen varme vinde og ingen svale bølger. Men mørket begyndte at røre på sig. Det åbnede sig tværs over intet og blev til den bundløse afgrund. Ginnungagap. Fra det kolde Niflheim, som var fyldt med is og sne, flød kolde floder ud i afgrunden, hvor de blev til tåge og store blokke af is. Og Muspelheim, lysets flammende verden, kastede sine stråler hen over alt det, som fandtes. Gløder og gnister fra Muspelheim fløj ind i verdens midte, og luften blev varm og stille. Ud af det dryppende vand fødtes et levende væsen, som hed Ymer. Han var den første jætte. I begyndelsen sov han. I hans armhuler fødtes en jættekvinde. Og en jættemand. Og hans to fødder lavede et barn med hinanden. Sådan blev Ymer far til jætterne. De var de første, og de fik mange børn. Varmen fik mere is til at smelte, og der opstod koen og et humbler. Fra dens yver flød 4 strømme af mælk, som Ymer og hans jætter kunne leve af. Og et humbler slikkede salt og væde af isen. Og hendes varme tunge fik den til at smelte. Der dukkede et lysende væsen frem. Det var Bore, som blev født på den måde. Og Bore havde en søn. Han giftede sig med en af jætternes døtre.
Sammen fik de 3 sønner. Guderne Odin, Vile og Ve. De 3 guder voksede og fik flere og flere kræfter. De ville selv regere verden, så de besluttede at dræbe Ymer. De knuste hans ryg med tunge blokke af is. Blodet flød, så den store afgrund blev fyldt op. Og næsten alle jætter druknede. Kun 2 reddede sig i en båd, som de lavede af Ymers afrevne hånd. På den måde blev der ved med at være jætter i verden, og der var altid strid mellem dem og guderne. Derfor lurer frygten for hævn bag alle handlinger. Guderne løftede Ymers døde krop og kastede den ud i Ginnungagap, hvor den flød på blodet. På den måde skabte de jord. De jætter, som var tilbage, slog sig ned i jordens udkant, på et sted, som de kaldte Jotunheim, jætternes hjem. Og jætterne blev hurtigt flere og flere. For at holde